anno 2014. Velkommen til TV-avisen, og i dag har vi besøg af Daniel Rugholm for Konservative. For 4 år siden kom vi med et lovforslag om, at virksomheden kunne få støtte fra regionen og bankerne for at starte nye firmaer og arbejdspladser og få flere unge på arbejde og blive her i Nordland. Hvordan har det egentlig gået med det? Jamen, det har været en hård kamp for at få lovforslaget indført. Men da det skete, så har Region Nordjylland kun været positiv for forslaget. Både virksomheder og regionen selv og de banker, som vi har lånt penge af, eller de virksomheder har lånt penge af, har fået profit ud af forslaget. Det er meget godt. Hvordan ser fremtiden ud? Er der nogle op- og nedture, eller ser det bare lys ud? Fremtiden ser rigtig god ud. Og jeg tror på, at den profit, som vi håber på at få skabt, den kan bruges til at få de unges miljø bedre, og vi kan se en fremtid i Nordjylland. Vi må da håbe, at deres forslag bliver bedre med tiden. Vi siger tak til Daniel Rugholm, og tak for jer.